Velkommen til Niels Brock Live med Handelsgymnasiet på Julius Thomsens Plads. Mit navn er Lotte Thor, og her i studiet med mig har jeg dig, Peter og Christine. I skal gøre os lidt klogere på, hvad business, finans og matematikstudieretningen egentlig går ud på. Ja, det er jo en helt ny linje, som lige er begyndt. Og det er en linje, som har med matematik som en hovedingrediens, kan man sige. Vi skal have det på matematik på A-niveau, og det har et kæmpe samspil med virksomhedsøkonomi og med finansiering. Og de tre ting, de har en meget matematik og noget samspil, som gør det interessant at arbejde med. Det er en linje, der har de her fire A-fag, som gør, at man faktisk får matematik på A-niveau, uden at skulle tilvælge noget ekstra for at få det her matematik på A. Det gør, at man egentlig har ikke så stort et tryk, specielt på 3.G, som gør, at man egentlig kan fordybe sig, og jeg tror egentlig på, at man kan få nogle højere karakterer ved at have den her luft til at kunne fordybe sig, både i matematikken og i de andre beslægtede fag. Ikke? Mm. Så vi tror på, at vi kan få nogen til at shine lidt ved at have den her kombination. Hvilke fag er der ellers? Jamen, man kan også være der erhvervsjure, som også læner sig op af det her, vi kommer til at arbejde med. Og så er der jo de helt almindelige fag, altså vi har jo engelsk og historie og alle det her, som de andre linjer også har. Men der har de de her toning med, at vi ved allerede fra starten af, at matematikken den fortsætter i 3 år. Mm. Når der er så meget fokus på matematikken, skal man så have nogle specielle forudsætninger som elev for at møde op? Nej. Man kan jo altid vælge op på nogle andre linjer. Der kan man altid vælge matematik på A, så det er ikke sådan, at vi udelukker nogen. Men det vil være bedst, hvis man allerede nu har en interesse for matematik, og man synes, det er interessant. Ja. Men det er nøjagtigt det samme matematik som på alle andre linjer, så der er ikke noget specielt ved det. Mm. Men vi ved bare allerede nu fra starten af, at vi skal have det i 3 år. Man skal ikke tilvælge det. Vi ved allerede nu, at alle dem her i klassen her, de kommer til at have det, og derfor kommer vi til at arbejde sammen omkring matematik. Christine, du er en af dem, der har startet på det. Hvordan har det været? Det har været super fedt, også fordi at jeg interesserer mig for alle fagene, og det var også derfor, jeg valgte HHX. Mm. Og jeg synes også, det er super fedt, at vi også kan få finansiering på andet år. Ja. Og hvad i forhold til hele matematiske? Har du hele tiden været interesseret i det? Ja, altså jeg har været interesseret i det hele mit liv. Jeg synes, det var så fedt også i de små klasser at lave matematik. Mm. Og ja, altså det var mega fedt, men jeg synes selvfølgelig, det er lidt svært til at starte med, men altså, det er noget, man hurtigt lærer. Fordi man ser nye tegn, så kan det jo ikke betyde, at man ikke sådan, kan ikke finde ud af det, men man skal bare lige lære det. Ja. Hvordan har det ellers været at starte i klassen? Nemt at få venner og sådan noget? Altså, det har været meget fint. Der er jo 24 drenge og så 4 piger, men altså, det gør ikke så meget. De er mega søde alle sammen, og det betyder ikke rigtig noget med kønnene. Mm. Sådan, alle er bare sammen med alle, og der er ikke rigtig nogen gruppeopdeling, føler jeg ikke i min klasse i hvert fald. Hvordan foregår undervisningen? Altså, lærerne, de taler til at starte med, og så klarer de opgaverne. Og så bagefter får man sig selv lov til at lave opgaverne, både i gruppearbejde og så også individuelt, hvis det er, man har lyst til det. Ja. Og der er en stor læsemængde? Mange lektier? Altså, der er jo selvfølgelig lektier fra dag til dag, men det er ikke sådan helt ekstremt meget. Det er ikke sådan uoverskueligt, men altså, man skal bare koncentrere sig om det, og så går det nok. Nå, hvor godt. Hvordan ellers, Peter, i forhold til studieretning? Er der noget særligt, du gerne vil bemærke? Jamen, at man må da gerne have interessen i at drive virksomhed, for eksempel. Eller man måske drømmer om at have sin egen virksomhed senere. Fordi det er jo økonomi, vi har med at gøre allerede i gymnasiet. Ikke? At man interesserer sig, vi talte om lidt i starten, om for matematikken. Men også måske har hørt om aktier og obligationer fra ens forældre. Det skal ikke være udelukket, selvom man ikke har hørt om det, så kan man sagtens hoppe på, fordi vi starter jo fra nul. Alle starter fra scratch. Men man må da gerne have interesse for det. Så det er ligesom det, der ligger lidt i toningen af det her. Ja. Mm. Er der andre ting, du vil påpege? Det er jo tit sådan, at de studerende også glæder sig til en tur til udlandet, eller noget, når det kan lade sig gøre. Jamen, vores studietur tager til Frankfurt, og der ligger den europæiske centralbank, som ligesom styrer hele pengepolitikken og bankerne i hele Europa. Og det er jo super interessant at komme ind og besøge dem. Store finansielle organisationer, Deutsche Bank, Allianz Forsikring og alt muligt andet, som vi håber på at kunne komme ind og tale med. Og så de fleste, de tager jo ikke til Frankfurt som en sommerferie eller en bytur. Mm. Så vil vi gerne supplere med, og så sige, så kan de jo lære en ny by fra bunden af at kende sig, og sandsynligvis ingen af eleverne kender i forvejen. Så det giver noget supplement. Det bliver interessant, Christine, men hvad ellers? Kan du nævne en god oplevelse, du har haft her for at starte på studiet?
Altså, der er jo helt klart eleverne. De er mega søde og mega imødekommende. Altså, alle er jo nervøse til at starte med. Man skal slet ikke være nervøs for at starte, fordi der er jo ikke nogen, der kender nogen. Nej. Der er jo ikke nogen. Altså, der er få personer, der kender hinanden i klassen, men ellers ingen. Fordi at de prøver så vidt muligt at få en ud i forskellige klasser, så man ikke kender nogen. Mm. Og så får man hurtigt opbygget et forhold med dem. Også fordi til at starte med, så er man for eksempel i Kongens Have. Ja. Og er der og hygger sig og sådan bonder sammen. Ja. Ja. Har I haft nogle interessante projekter? Ja, vi har haft sådan et ØG-forløb, som er økonomisk grundforløb, ja. Som var de tre første måneder, og så efter det skulle man så op til sådan en eksamen for at komme videre til de andre, til ens rigtige klasse. Og det synes jeg var mega fedt, fordi at det er også derfor, jeg valgte HHX, fordi at alle, de vil jo gerne altså økonomi, hvis de vælger den linje, og ja, det var mega fedt. Ja. Og det var ikke for stor en mundfuld, altså man kan godt følge med der i det. Ja, ja, sagtens. Altså, ja. Lærerne forklarer det til at starte med. Man har sådan nogle timer inden, og så får man sådan 2 dage af gangen, og så laver man det så der, og så har man så 2 dage igen på et andet tidspunkt. Mm. Peter, studieretning her, hvad vil du sige, den skal bruges til? Jamen altså, hvis man gerne vil læse videre, så er det selvfølgelig naturligt måske at tænke på CBS eller Københavns Universitet, eller noget, der minder om det, at bruge det her økonomi, man har lært. Men også, nu har vi jo matematikken på A-niveau, det åbner rigtig, rigtig mange døre. Mm. Og det vil så være naturligt at tage nogle steder hen, hvor det åbner. Det kan være sådan noget som kantmærk mat, eller forsikringsmatematik, eller på KU, kantskendøkon, tror jeg det hedder. Ja. Så nogle af de der linjer, men det er jo først om 3 år. Men det åbner rigtig, rigtig mange døre. Så og i forhold til karrieremuligheder, hvad vil du sige? Jamen, i hvert fald til, jeg tænker det mest på det private erhvervsliv, ikke? Ud at være i økonomifunktion, måske være direktør for det, eller økonomidirektør, eller inden for banker, forsikring, pensionskasser, investering i værdipapirer. Så der er et bredt felt, hvor der er en klar efterspørgsel efter den profil her. Ja, som tiden er nu. Ja. Ja. Vil du egentlig, hvad du skal være? Jeg vil eller gerne vil? Ja, altså, jeg vil gerne være advokat. Nej, ikke advokat. Ejendomsmægler. Du vil simpelthen være ejendomsmægler, ja, det ved du allerede nu, som ja, 16-årig. Det ved jeg nemlig. Ja. Jeg synes, det er vildt spændende, også det med at finde et hus til andre. Og så synes jeg også, at business finans er virkelig, virkelig, sådan, det er virkelig oplagt til at være ejendomsmægler. Ja. Også fordi man skal jo sælge huse og alt sådan noget. Ja, ja. Så er det vigtigt at have styr på de ting, I ja, laver. Præcis. Ja, ja. Også hvis man skal drive sådan en virksomhed med ejendomsmægler. Ja. Hvad er der ellers af gode sociale aktiviteter, du vil fortælle om folk, der sidder, eller til folk, der sidder og lytter med her? Altså, der er jo helt klart folk sådan i klassen, der bliver holdt nogle fester, men det er jo ikke, der er jo ikke så mange her under corona. Ja. Men jeg glæder mig i hvert fald til, at corona er færdig, så jeg kan komme ud og være lidt mere sammen med folk fra klassen. Eller så, altså, man bonder jo også i frikvartererne. Og, ja. Ja. Og andre sådan udvalg og aktiviteter, I har normalt? Altså, der har vi ikke rigtig noget af endnu, nej, fordi der er corona. Men det kommer jo nok, det plejer der vel at være, det må du kunne vide noget om, Peter. Ja, men der er jo altså, normalt vil der være fredagsbar ja, en gang om måneden, for eksempel, hvor man lige er sammen i 3 timer og laver noget andet, fordi folk måske kommer fra forskellige byer. Så er der arrangementer omkring Halloween måske, og op til jul er der julefester, altså sådan det, hvor vi ligesom har nogle lidt større fester. Ja. Så der er masser af aktiviteter, hvor eleverne kan få lært hinanden at kende på kryds og på tværs. Man kan forvente en god stemning. Absolut. Ja. Absolut. Til dem, der sidder og ser med her, hvad vil du sige, hvorfor skal de vælge din studieretning? Jeg synes helt klart, at det er virkelig fedt, også hvis de kan lide matematik og business og finans. Så det er helt klart oplagt til dem, fordi alle dem, der vælger den linje, de er jo vildt interesserede i det. Og de gør det deres bedste, og de er mega fede at være sammen med, fordi man har den samme interesse jo. Og så også på de andre linjer kan man heller ikke få finansiering, som man kan få vores. Mm. Peter, den nye studieretning her, hvorfor skal man vælge den? Hvorfor man skal vælge den? Jamen, det er jo en peger i retningen af, at man godt kan lide at have lidt med nogle tal at gøre, og typen, der kommer, er lidt nogen, der gerne vil det her. Ja. Og vil gå lidt i dybden med tingene, tænker jeg. Så, den åbner mange døre, ja, og det synes jeg, man skal have et syn på. Og måske det med de 4 A-fag, man ikke bliver trykket helt i bund i 3.G. Ja. Interessant. Tak fordi I var med her. Ja, velkommen.